De studerende de kommer med et andet perspektiv, end vi som ansatte kan komme med. Deres input er lige så værdifuld som alle mulige andre omkring bordet. De oplever jo uddannelse på egen krop. Så for mig er det et kæmpe løft til det at sikre kvaliteten og udviklingen og innovationen i vores uddannelser. Det er der, man har mulighed for at få indflydelse. Det har vi jo brug for i vores uddannelsesplanlægning, i vores tilrettelæggelse, i vores revision af studieordninger, alle de ting, der egentlig går ud på at sige, hvad kræver det for at lave en rigtig god uddannelse.